den fede. Godt at møde dig. Wow. I lige måde. Kom ind, kom ind. Tak skal du have. Hvor er det der kamera? Det er der. Jeg tænkte mig, at jeg også skal kigge. Hvor er det, du bor hen på Amager? Ja, hvor på Amager? Jeg er lige flyttet fra Amager efter 12 år, det er derfor. Jeg har altid været på Amager, og så boede vi længere nede ved Kastrup på et tidspunkt. Okay, det er jo ikke Amager. Nej, men jeg boede her i... Okay, jeg er helt forvirret nu, eller hvad? Jeg ved heller ikke. Nej, det er Amager, mand. Hvad mener du? Hvad gør mig forvirret i min egen by? Og så flyttede vi derfra, da jeg var omkring de der 11 år tættere på, ikke? Ja. Ved, du ved... Ja, det er... Det er omkring, ikke? Du kan lige starte med at sige, hvad hedder du, hvor gammel er du? Nu ved vi jo, du far meget, men okay. Gift, har du børn? Nej, det har jeg godt nok ikke, det er jeg godt nok ikke, nej. No to the no. Du bare, nej. Oh, goddamn nu. Jeg tror, det er, fordi folk plejer ikke at spørge så dybt ind. Dybt? Hvor på Amager og hvorhen og sådan. Nå, det er jo kun, fordi jeg er nysgerrig. Ja, men det er fedt, det er fedt. Okay, jeg hedder Cecilia. Jeg er 25 år gammel. Jeg er ikke gift. Jeg har ikke nogen børn. Og jeg har ikke nogen elsker, ikke? Det var det, du sagde. Ja, jeg elsker. Er du heller ikke nogen kæreste? Nej, det har jeg heller ikke. What? Ja. Jeg vil ikke date. Nej. Jeg vil gerne date, hvis jeg skal giftes. I want to date you if I'm gonna marry you, or else I don't wanna... Ja, altså, det handler bare om mine principper til mig selv. Jeg dømmer ikke andre mennesker. Jeg gør ikke de der ting. Du kommer selv fra en musikbranche, hvor folk fester hver dag, ikke? Ja. Eller sådan, du ved, hvad jeg mener, ikke? Altså, hvorfor jeg laver musik, det er jo for at prøve at inspirere folket til at tænke på nogle ting. Ja. Men når man er blevet ældre med det og sådan noget, jeg kommer også til at tænke, fuck mand, du ved, shit, det er hårdt at finde en god mand, altså, ja. Du ved, en mand. Og det kommer også an på, hvad du som pige tillader for dig selv. Men det er der mange, der ikke opdager, fordi de snakker til dem som om, du ved, guld og grønne skove, ikke? Ja. Så bare som kvinde, vågn lige op, ikke? Ikke at det er dårligt, nej, fordi man nej. Skal jo igennem nogle ting for at indse, fuck. Så... Har du haft kærester for? Nej, det har jeg. Også fordi jeg har set sådan, hvordan... I love kvinder, you. Du fordi, ved jo godt, du ville være mit barn, hvis jeg havde børn. Seriøst. Men det betyder heller ikke, at jeg er mande her. Du ved, jeg elsker, du ved, kvinder og mænd. Er du bi? Nej. Det var lige det jeg skulle til at sige. Nå, okay. Forstået på den måde, alle har sin ting, ikke? Ja. Jeg er til mænd. Ja. Det er derfor. Men det er jo klart, du hører ikke om i dag, at en kvinde ikke har haft en kæreste, eller en mand ikke har haft en kæreste. Det hører du ikke om. Derfor lyder det fucking mærkeligt. Du har jo lavet en del hits, en masse hits hen over din karriere. Du laver jo lidt en blanding. Nu er du meget mere over i, hvad for en genre? Reggae? Ja, det er en blanding, men det er meget dancehall lige nu, ikke? Ja. Ja. Du startede jo ret tidligt. Ja. Hvor gammel var du? Altså, da jeg startede med at lave musik, der var jeg 11-12 år. Der begyndte jeg at skrive og gå i studie og indspille. Så mødte jeg en, og han tog mig videre til nogle projekter. Og så kom jeg i reggae-band, så havde mit første reggae-band som 13-årig. Og så begyndte jeg at møde mennesker, og min mor hun tog mig også i hånden. Kom, vi skal lige til den her koncert og sådan noget. Så hun bakkede det op og sådan noget. Og så blev jeg signet rigtigt der som 15 år. Altså, jeg var jo signet i Nexus Music. Skræddersyede de så dig til at blive noget, som passede ind i en kasse? Overhovedet ikke. Så jeg er sådan en person, hvis ikke du skriver fedt, så synes jeg ikke, det er fedt, men hvis du skriver nice, fucking fedt. Og så går vi ind i boksen og lægger nogle ting og arbejder videre. Ja. Så vi var et team, der arbejdede alle sammen. Du ved, det der vil jeg gerne have fedt, du er sporty, vi vil gerne have noget sport ind. Noget, der udtrykkede min stil, ikke? Ja. Og den person, jeg ligesom er. Så det var fedt at have mennesker omkring en, som kunne hjælpe med at udtrykke de der ting. Mm. Fordi jeg kun var 15 år på det tidspunkt, ikke? Men der var jo også bagsiden af medaljen, ikke? At når du havde så meget succes, og folk tror, at du har det hele, du har et hold, og du har succes, ikke? Og det er jo det, man alle nærmest vil have. Ja. Det er jo bare den side, at sådan var det jo ikke. Hvad var den dog? Hvad var den? Den dårlige side var, at lige så snart folk så penge, så blev de grådige og vendte sig 180 grader. Gjorde de virkelig det? Det gjorde de faktisk mod en lille pige. Allerede da jeg vandt mine to DMA-statuetter, jeg havde aldrig nogensinde tænkt,
at jeg overhovedet skulle vinde, eller overhovedet skulle blive nomineret. Altså ærligt talt, jeg har været ligeglad med at blive kendt på den der måde. Noget jeg ikke glemmer, det er, efter nomineringen, det var færdigt. Ja. Så kommer der en hen og siger ligesom, jeg slet ikke forventede, du ville vinde. Og han var også fra mit hold. Men ikke det hold, men et andet. Ja, og jeg er begyndt at blive ældre, og det var også svært for dem at fatte, du ved, og lytte lidt til mig, og så begyndte jeg at sige nogle ting, oh, det var det, man ikke vant til. Og så blev 18, så tog jeg kontrakten op igen og ligesom fornyede hele året, og så var det bare opsigelseskontrakt. Der er også derfor, i det år kunne jeg ikke udgive, jeg kunne kun optræde, så der var et år, hvor folk ikke hørte fra mig. Hvornår kommer der nyt, og jeg tror, at Snap var lige kommet, jeg kunne ikke udgive. Jeg sad fast. Så jeg har bare lært at lytte mere til mig selv, og alle de har været ting at bare bekræfte mig at lytte mere til mig selv. Hvor du så signet i dag? Jamen, så skete der det, at i 19 signede med Juni, og så var de så sådan, jamen, jeg vil gerne gå en mere R&B-vej og mere hip-hop-vej og vise, at det kan jeg også, fordi det startede jeg oprindeligt med. Og det var sådan, de ser ikke den her vej, og jeg blev proppet i en boks. Det var reggae, og det var det. Hvad mener du? Jeg har lavet et house-track, der hedder Wild Child, du ved. Ja. Jeg har lavet en julesang, der også er R&B, hvor der var mange ting, der ikke gav mening. Og så en dag, så kommer jeg op, og så vi kan ikke rigtig se, hvor det her fører hen, hvor jeg sådan, hvad mener I? Jeg har lavet over 20 sange klar, hvor jeg så besluttede i 2020, ved du hvad, jeg har brugt for meget tid på at give jer tid. I'm just gonna do me. Og så gik jeg independent. Så du har dit eget i dag? Jeg har faktisk mit eget i dag. Det går stadig op. Det hedder Crystal Records. Hvorfor Crystal? Fordi jeg føler, at krystal er rent. Sådan rent energy. Ja. Og sådan rene vibes. Pure vibes. Fedt. Og udgiver du så musik derigennem? For du har jo en ny single, ikke? Jo. Ja, jeg har udgivet en ny single med farfar, som hedder Bang Bang. Svæver ligesom lufthavn. Og når vi lander, det er larm. Det går bang. Der har vi valgt at udgive via mit selskab. Ja. Han var sådan, du udgiver det. Okay, see you. mega fedt support, altså. Hvis du endte på en øde ø, hvad er den ene ting, du ville tage med? Den ene ting? Den eneste ting. Den eneste ting? Undskyld mig, jeg taler ikke godt dansk. Nej, du taler godt dansk. Jeg skulle bare lige forstå, hvad man normalt faktisk siger tre ting. Nu siger jeg en ting. En ting. What thing? Jeg ved det, men sådan noget, der er realistisk shit. Jamen, så tager jeg en båd. I'm all good. Du sagde det. Helt sikkert. Altså en speedbåd. Køb til Dubai. Hvad så? Skal I mit derovre? Hvad er din inspiration? Jamen, jeg er opvokset med MTV. Miss Elliot, Ciara, Destiny's Child, TLC. Det er den der, jeg kommer fra. Og så også alle de der Bobby V og sådan noget. Mm. Den der ja. Generation. Tupac eller Biggie? Tupac, man. Tak. Jeg føler, uden at kende ham, I was real honest to the bone. Det handler om, alle snakker, men keep on. Der er ikke noget at komme med. Hans stemme, hans måde at være på, men også bare hans truth. Bor du alene? Det er hans privat. Altså, så har du også lavet teater og musicals, ja, ikke? Det er nu, ikke? Ja, sammen med Clemens. Ja. Det var da alligevel ret vildt, er det ikke? Ja, det var mega fedt. Han ringede til mig i 2020, faktisk. Ja, vi er i gang med det her projekt, og Natasha, og jeg var sådan der, okay, fedt, mand. Ja, selvfølgelig vil jeg support det, og så takkede jeg selvfølgelig, fordi jeg tænkte på mig. Hvordan var det at være med i det? Var det ikke sjovt, eller var det? Altså, mega fedt. Jeg har aldrig været på et hold før, altså, hvor der at der er mere af din egen hudfarve, og, men der er så mange forskelligheder. Der er både hvid, brun, mørk. Altså, det var der fedt. Var en masse diversitet. Det var fedt. Ja. Hvad er målet så nu? Tag alle mine tracks og så se, okay, hvad kan vi lægge sammen, hvad kan vi gøre nice, og så lave ny musik. Bliv ved altid med at lave ny musik, jo. Mm. Og så skal jeg jo på tur med farfar her. Vi starter faktisk i februar. Det bliver sjovt. Det bliver mega fedt. Og der bringer vi jo reggae og danser og kulturen tilbage. Så det glæder mig rigtig meget til. Ja. Ny musik, glæde, vibes, du ved. Er du en sommer- eller vinterpige? Altså, jeg er født i vinterens tegn, ikke? Hvornår er fødselsdagen? Det er i december, ikke? Er du stenbuk? Nej, jeg er skytte. Ej! Jeg er stenbuk. Hvornår er det fødselsdag? Den 19. 19? Åh, mm. Oh, du ligger lige på! Ja, det er det. Hallo? Du burde have været stenbuk. Lidt. Hvis du ikke skulle have været musiker, hvad ville du så have været? Så havde jeg jo faktisk tænkt at sådan, studere psykologi. At være sådan noget psykolog-shit-type. What? Fordi at jeg tænkte, jamen altså, hvilken måde vil jeg gerne hjælpe mennesker på? Jeg vil rigtig gerne kunne hjælpe dem videre og give dem nogle redskaber, og hvordan kan de tænke ud af boksen? Og det har jo stadig været sangen, der var
min prioritet, men jeg tænkte, hvis det ikke sker, så skulle det være den vej. Mm. Har du altid sunget? Ja, jeg startede med at synge, det var 8, ikke? Ja. Så har der altid været musik i hjemme, og dans og sådan noget der. Min mor fik trip af mig. Hvad var det der? Kom igen, okay, når der kom gæster. Var det en lavedans? Lavedans har jeg også. Nej, men når der kom gæster, tog jeg den der deodorant. Nu skal I have et show, ikke? Min mor var sådan, oh, fuck, du ved, fedt. Er det rigtigt? Godt, okay, så skruer vi op, så det er fedt, ikke? Ryger du joint? Nej. Gør du det? Så gør du ikke! Nej, men jeg må sige, jeg har virkelig, altså, der har virkelig åbnet op for emner, jeg ikke har åbnet op for før. Ja. Som jeg ikke har været måske parat til at snakke om. Hvorfor? Jeg tror bare, det er sådan noget, når du er forbillede i sådan en tidlig alder, så skal det være sådan, du har ting for dig selv, ikke? Og ja, så er man også bare ung, ikke? Og jeg var også selv et barn, så jeg havde også kun den der gode, og så gik man igennem alle de der ting. Først i dag, eller først for 3 år siden, kunne jeg tage en cigaret og ryge i offentligheden. Ellers har jeg aldrig røget i offentligheden. Fordi du var bange for, hvordan det ville påvirke. Fordi at folk så op til, altså, hvad du gør privat er privat, ikke? Men altså, jeg vil ikke have, et lille barn skal begynde at ryge, fordi at Cecilia ryger. Ja. På det tidspunkt. Ja. Nu er de der blevet 20 år, ikke? Ja. Mange af dem. Nu ryger de alle sammen. Nu, men nu er jeg selv voksen. Ellers så røger jeg sgu i skjul. Jeg røg i smug. Jeg røg på hotelværelset og sådan noget. Jeg havde gemt den fra crewet og sådan noget. Nej, ja, det heller ikke, du nej, røg. Jeg er bare sådan, leave me alone. Lad mig lige have et eller andet for mig selv. Fordi du deler så meget lige pludselig, når du hele tiden er i rampelys. Og, ja. Altså, så det er sådan, ikke det, du synes, der er det fede? Det er ikke det. Altså, det er jo noget, jeg har fået ved at dele noget, som folk har synes er fedt, og så blev det til en succes. Og jeg er sådan der, nice. Det er jo det, jeg også har ønsket, at det kunne inspirere en masse mængde mennesker, men jeg aldrig troede, at det ville gå så vidt. Mm. Og det er fedt. Det er slet ikke det. Selvfølgelig, I love to inspire people. Det er det, der jeg gerne vil. Også, at det går, at det gik sådan, var pissefedt. Mm. Du ved, I'm grateful. Det er slet ikke det. Men Silja! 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 Det er ligesom min mor. Ja. Silja! Ja! Det har været en kæmpe fornøjelse at have dig med. It was fun from the minute you got in. Og jeg glæder mig til at følge din rejse. Og i lige måde. Og se, hvad fanden der kommer af gode, sker der? Af gode ting. Hvad fanden sker der? Hvad fanden sker der? Ja, tak. Vi ses. Det rigtig godt. Vi ses. Og kom godt derudad. Ej, ja. Siger tak. I lige måde. Vi ses på Amager. Vi ses på Amager.